Hej, jeg vil gerne vise et nyt høreværn fra 3M. Hvad den hedder, det er med indbygget Bluetooth, eller så er det et passivt høreværn. Hvad den hedder, det er DAN352, som det jo skal være. Hvad den hedder, og det er meget simpelt. Der er én kontrol, og der er voice command i det. Så vil sige, at den fortæller dig ligesom, hvad du skal gøre, og så kan man koble op til sin telefon. Der er også en mikrofon, så man kan snakke, ligesom man har Bluetooth. Hvad den hedder, i øret, som mange går bruger, og man kan streame musik op, og det kan kobles til to enheder samtidig, hvad den hedder. Og husk, at altid brug høreværnet fra før du går ind i det støjende miljø til efter du går ud af det igen. Så altid have høreværnet på, mens du er i støjen. Og hvad den hedder, og med støj, der mener man, hvis man spørger AT, altså arbejdstilsynet, så siger de fra 80 dB og op, der råder de til, at man tager et høreværn på.